Hej og velkommen til den her video. Det er til projekt 4. klasse, og jeg vil vise hvordan man hvordan man får sin egen YouTube kanal. Det første der er rigtig vigtigt, det er at man har en Gmail. Hvis man ikke har en Gmail, så kan man ikke gøre det. Så først og fremmest får jeg en Gmail. Så hvis I har en Gmail, så er det fint. Så går jeg ind på YouTube, så trykker jeg heroppe i hjørnet, hvor I kan se der står login. Så klikker jeg på den. Og inden under login, der kan I så se, på grund af at jeg har 2 kontorer, som jeg har tilføjet til den her browser. Men jeg har valgt nu, der vil jeg bruge den her. Så kommer man på jeres, der kommer nok, hvis I prøver det selv, så kommer man nok til at se lidt anderledes ud. Der står, at I skal skrive først og sådan noget. Skrive jeres Gmail og sådan noget, og så kommer jeg ind. Men jeg klikker simpelthen på den her, og så skriver jeg min adgangskode. Sådan der. Og så er man logget ind. Og så den måde man så lægger en video op på, det er ved at man går op i hjørnet her ved siden af. Man kan se at man er logget ind på det her billede, fine billede jeg har her. Så går man op i hjørnet ved siden af, hvor der står upload, så klikker man på den. Så kan I se, så kommer man ind på den her, hvor der står vælg filer der skal uploades, og så kan man så klikke her, sådan der, og så kommer man ind på sine filer. Jeg har valgt inden under mine videoer, der har jeg en video jeg lige har siddet og optaget, og ja, det er den der. Og ja, så dobbeltklikker jeg på den. Nej, hvorfor kan jeg? Det var den her. Dobbeltklikker jeg på den. Sådan der. Og så står der, så kan man se, der står den uploader. Og så skal den lige behandle videoen. Og imens, der kan man simpelthen her, i det jeg har markeret her, der kan man skrive hvad videoen skal hedde. Så hvis jeg nu vil kalde den hej, sådan der. Hej, mit navn er Bent, for eksempel. Ja. Så skriv, og så er det videoen kommer til at hedde. Og som I kan se her, så kan jeg klikke min beskrivelse. Hvad jeg vil skrive i beskrivelsen på videoen. Og der kan jeg for eksempel skrive det ved jeg ikke. Altså sådan der. Og så kan jeg simpelthen bare klikke udgive. Sådan der. Og så er den udgivet på det her link. Det man så kan gøre på det link, så kan man lige markere det sådan her. Og så kan man højre klikke på det. Sådan der. Og så kan man kopiere det. Og så hvis man trykker en ny der. Så hvis man trykker Ctrl V. Ctrl V. Og trykker Enter. Så kommer man ind på den video. They can see my screen. So yeah, hi guys and welcome to my video. Så ja, det var egentlig hvordan man gjorde det, og ja.